Hej. Det bliver en søndag, og vi skal have lavet dagens trækning. Jeg kunne rigtig godt vende mig til at trække en ekstra vinder hver evig eneste dag, men alt har jo en ende, så i dag bliver den sidste vinder i denne her omgang. Men følg med på siden, fordi jeg er ret sikker på, at der kommer mere af samme skuffe. Vinderen i dag får et gratis ophold på en uge, plus et tæppe. Og fremover, så kan alle andre vinde jeres egne ferier. Vinde det, som I gerne vil i jeres liv. Det koster bare en lille bitte smule. 1.400 kroner per uge fra nu og frem til og med juni måned 2016. Det er sindssygt billigt. Det er, hvis I er 4 mennesker, så er det 50 kroner per person per dag i 7 dage. Der er gratis badeland i Hoksbøl, og der er gratis internet. Og så er der gratis natur lige uden for vinduet. Den vender vi lige tilbage til. Lejligheden her er at finde i et gammelt hotel, som er ombygget, hvor der i dag er 10 lejligheder. Den er opført tilbage i 1935 og har rigtig meget historie. Der har været bal her på det gamle hotel. Der er rigtig mange mennesker, der har danset og forlystet sig her. Det er en skøn historie at have med i energien her fra stedet af. Vi skal lige kigge en gang ud af vinduet. Lige herude, der er meget, meget skøn og uspoleret natur. Lige bag ved klitteren, der findes vandet, og der kan man altså nå ned på under 10 minutter. Og om ude i horisonten, hvis du lige drejer lidt ude der er byen. Så vi er tæt på alt det, der betyder noget, og vi er så meget i pagt med naturen, som en har skrevet inde på siden i dag. En gang vejers, altid vejers. Og jeg tror, at det er på grund af den her uspolerethed, den her ro, som er lige præcis på det her sted. Vi skal have fat i hatten igen. Vi har fået cirka 100 likes siden i går, og vi er ude, så der er over 40.000 mennesker, som kan se vores side. Det er fuldstændig galt, og jeg ved slet ikke, hvad der sker, men det er også rigtig, rigtig dejligt og rigtig fantastisk. Det her kampagnetilbud på 1.400 kroner, det er nu. Det kommer ikke igen. Om ikke ret lang tid, så kører vores hjemmeside, og så kan man gå ind og booke direkte. 1.400 kroner nu skal I gå ind og skrive en besked til os på Facebook her, og så laver vi det den vej. Skynd jer, fordi der er skønt her i Vejers. Hatten er fyldt. Cirka 100 med i går, og nu vil jeg trække dagens vinder. Den er lige her. Og det er Gitte Kjermtrup. Gitte Kjermtrup. Hun arbejder hos Elopak i Danmark. Hvad det er, det ved jeg ikke, men det ved Gitte forhåbentlig. Kæmpe tillykke til Gitte, som har vundet en uge i gratis ophold her. Gitte, kontakt os inde på beskeder, og hvis ikke du vil høre fra dig, så skal vi nok kontakte dig. Det var alt for nu. Vi ses formentlig i Vejers lige pludselig. Pas på jer selv.